Velkommen. For det første skal jeg beklage, at det her pressemøde er kommet sent i gang. I dag skal vi fremlægge omkring coronasituationen. Vi har landslægen Henrik med her i dag. Før Henrik får ordet, der er et stort antal smittede, og tallet stiger rigtig højt, og det er baggrunden for, at vi har indkaldt til det her pressemøde i dag. I de nærmeste dage, så vil vi se en fortsat stor og forventelig spredning blandt de berørte familier. For at inddæmme og begrænse antallet af smittede til mindst muligt, så har naalakkersuisut sammen med partiformændene besluttet, at der i Danmark skal genindføres nogle af de restriktioner, vi har erfaring med, og som vi ved virker. Som Henrik har nævnt før, og som vi kan se i mange af de lande, vi sammenligner os med, så kan vi se, at hvis vi ikke får bugt med smittespredningen og nedbragt den hurtigt, så kan det gå hen og blive en meget lang vinter. Først vil landslægen give en status på smittesituationen for Nuuk, som vi ser den nu. Værsgo, Henrik. Tak for det. Ja, som vi alle ved, så har vi set kraftig øgning i smittespredningen i Grønland her på de seneste uger. Det er en udvikling, vi også har set i andre lande og områder på den nordlige halvkugle, som for eksempel i Alaska, i Island, på Færøerne og i Danmark. Udover at der er smitte med covid-19 her i landet, så er der også smitte med den såkaldte RS-virus, som hovedsageligt rammer børn. Indtil nu har smittespredningen med corona begrænset sig til Sisimiut og Nuuk. Der har været sporadisk smittespredning til de andre byer, uden at det har medført egentlige udbrud inden for de seneste uger. Det har medført rigtig mange sygedage, og mange forældre har ikke kunnet passe deres arbejde. Testing og smitteopsporing har også brugt mange ressourcer, specielt i sundhedsvæsenet. Smittespredningen nu er i høj grad sket på skoler blandt ikke-vaccinerede børn under 12 år. I begyndelsen af uge 45 er der kommet ny omfattende smittespredning med udgangspunkt i flere skoler og institutioner med omkring 40 smittede hver dag i de 2 første dage i ugen, og en meget høj grad af positive blandt dem, der blev testet. Det viser klart, at der er endnu mere smitte derude. Det har ført til anbefaling om lukning af 1. til 6. klasse i 2 af byens skoler på grund af smitteophobning. Smittespredningen har nu så godt fat i Nuuk, at en meget omfattende epidemi vil kunne udvikle sig. Selvom de fleste ikke bliver så syge, vil det kunne komme et meget stort antal syge, som vil begrænse samfundslivet. Skolerne og sundhedsvæsenet har allerede nedsat aktivitet, og den første pilot er blevet smittet. Fortsætter smittespredningen, vil den nå grupper, som må forventes at blive alvorligere syge og indlagt. Dette ses alle andre steder i verden, og må også forventes her, selvom der er færre ældre end i sammenlignelige lande. Men der er en anden udfordring, nemlig at vaccinationsdækningen i Grønland, den langt fra er i top. Der er fortsat kun en samlet vaccinationsdækning på omkring 2/3 af befolkningen. Det er langt fra nok, hvis smittespredningen skal begrænses. For at begrænse smittespredningen skal vi mindst 10% højere op i
vaccinationsdækning. Der er i de seneste uger fundet nye smittetilfælde i Asiat, Manitsoq, Ilulissat, Kangerlussuaq, Qaqortoq og Paamiut. Der er på nuværende tidspunkt kun lokal smittespredning med ukendt oprindelse i Paamiut. Og der er lavet massetestning for at klarlægge omfanget af smitten i Paamiut. Men sandsynligheden for, at der opstår mere vedvarende smittespredning i andre byer i Grønland inden for kort tid, må anses for at være ganske stor. Samlet set er vi på vej mod en situation, hvor smittespredning kan få væsentlige samfundsmæssige følger. Det kan umiddelbart begrænses ved forskellige tiltag, men vinteren er lang. Kun en øget vaccinationsdækning vil sikre mod vidtgående følger af covid-19 her i landet. Der er samlet set et tydeligt billede internationalt. De lande, der klarer sig bedst gennem pandemien, er dem med den højeste vaccinationsdækning. Tak. Nakorsaanэрmut quyaanaq аалларниининни oraatiga. Tak til landslægen. Som vi nævnte indledningsvis, så har Naalakkersuisut sammen med partiformændene besluttet, at der på baggrund af den alvorlige udvikling bliver implementeret foranstaltninger og restriktioner, der skal medvirke til at begrænse smittespredningen yderligere. Hvilke følger de restriktionerne, det bliver således. I den største by, hvor man gerne vil undgå, at det er nu meget vigtigt, at vi undgår yderligere smittespredning. Derfor er det blevet besluttet, at der i Nuuk skal undergå følgende restriktioner. I Nuuk må der ikke forsamles mere end 20 personer til et udendørs eller indendørs arrangement. Hvis du skal rejse ud af Nuuk, så skal du være fuldt vaccineret, og så skal du også være testet negativ, før du kan rejse ud af Nuuk. Hvis man er uvaccineret og skal rejse til Nuuk i forbindelse med hjemrejse eller for at studere, så kan man rejse hjem til egen bopæl med skib eller fly, selvom man ikke er vaccineret. Men man skal dog have en negativ test. Personer, der har været smittet inden for de seneste 12 uger, betragtes som vaccineret. På alle offentligt tilgængelige steder, som for eksempel butikker, venteværelser i offentlige steder og andre offentligt tilgængelige steder, herunder også i transportmidler, er der krav om, at der skal bæres mundbind. Unge under 12 år er fritaget. De her nye restriktioner gælder fra den 13. til 27. november. De her kommende restriktioner, de bliver vurderet i næste uge, og det kan være, at vi kommer med nogle skrappere restriktioner, eller at vi løsner op. Jeg vil gerne benytte den her situation til at opfordre til, at flere vil lade sig vaccinere, og det er fuldstændig nødvendigt. Lige nu, op til nu, er der ca. 7.000, som ikke har fået vaccinen endnu, og der er behov for, at endnu flere lader sig vaccinere, hvis vi skal undgå at komme i situationer, hvor det er nødvendigt med restriktioner. De her restriktioner rammer os alle sammen, og vi er nødt til at prøve at undgå at komme i sådanne situationer, for at undgå, hvis vi skal leve uden de her restriktioner. Jeg kan sige, at med henblik på at få flere
vaccineret, så har vi i gang sat flere initiativer, og det vil vi komme med flere udmeldinger om i den nærmeste fremtid. Når det så er sagt, så skal jeg sige, at vi alle kender landslægens anbefalinger, og dem skal vi selvfølgelig stadig følge. Til slut vil jeg gerne sige til de borgere, som har ladet sig teste og har ventet i lang tid, dem vil jeg gerne sige tak til, og ikke mindst vil jeg gerne sige tak til de ansatte i sundhedsvæsenet, som arbejder meget lange dage. Nu vil vi gerne give journalisterne mulighed for at stille spørgsmål. Ja, som I siger, så er de her restriktioner nu gældende for Nuuk. Der er nu krav om mundbind, og der er også sat begrænsninger for, hvor mange man må samles. Når man tænker på, at det nu er ved at være juletid, så er der folk, der skal komme til forskellige forsamlinger. Altså, man har ikke tænkt på det, eller hvad? Eller er det en mulighed inden for kort scene, på den kortere tid, eller vil man tage stilling til det? Tak for spørgsmålet. 3. september, der kom vi med en plan om en genåbningsplan for landet, og den er stadig gældende. Så hvis man skal rejse her til landet, særligt for dem, der ikke bor her i landet, så er det kun dem, der er fuldt vaccineret, der må rejse til Grønland, og så derudover. Og så skal de selvfølgelig også have en negativ test, som er højst 72 timer gammel. Og det skal de så kunne fremvise, og de krav er stadig gældende. Og så vil jeg også gerne lige spørge igen, altså dem her, der ankommer, de plejer jo at være i karantæne nu, altså man kræver ikke af dem, at de skal være i karantæne. Har man stadig tænkt sig at gøre det på den måde? Ja, vi drøfter altid de her forskellige ting, men det har vi ikke drøftet på nuværende tidspunkt. Og så lige et sidste spørgsmål. Lige nu er der rigtig mange forældre, fordi vi ved godt, at her i Nuuk, man har også kommet med en udmelding om, at i et af skolerne her i Nuuk, så er der en skole, hvor samtlige elever fra 1. til 6. klasse er blevet bedt om at blive hjemme på grund af smittespredningen. Hvad så med alle de her børn? De har jo også nogle forældre, som er nødt til at blive hjemme for at passe deres børn. Hvad har man tænkt sig at gøre med hensyn til dem, der har et arbejde, som så kommer til at miste en indtægt? Hvad har man tænkt sig at gøre over for den gruppe? Med hensyn til det spørgsmål, så er det noget, der hører under, der har Naalakkersuisut for socialområdet og erhverv har kommet med en udmelding om, at man kan få hjælp, særligt for teamansatte, men jeg vil gerne indstille til, at det bliver besvaret af disse personer. Ja, Marie Lindstrøm fra Samitiak AG. Jeg vil gerne høre, hvordan I tænker, det skal komme til at gå med test, når I beder om, at flere skal testes, hvis man skal rejse ud af Nuuk, og der i forvejen allerede er en ret stor belastning på testcentret her i byen. Er det noget, I har overvejet? Under møderne med partiformændene, så blev vi enige om, at vi skulle begynde forsøge at bruge de her kviktests. Og man er i gang med at arbejde på det, og man er i gang med planlægningen af det her. Som det første, så er det på skolerne og i børneinstitutioner. Så regner vi med, at vi gerne vil prøve at bruge det på de her steder, så der er nogen, der kommer fra sundhedsvæsenet og begynder at lave test med kviktest ude på skolerne. Så dermed vil det være mange færre, der kommer til at vente uden for de her testcentre. I forhold til kviktest, der har du før udtalt, at du synes, kviktest var en dårlig idé,
fordi der er ret stor risiko for, at de viser et forkert negativt resultat, og at man så har en falsk tryghed. Kan du forklare, hvorfor du har skiftet mening, eller hvorfor I har skiftet mening og gerne vil bruge det nu? For det første med hensyn til sikkerheden af de her test, eller pålideligheden af de her test, så er det stadig det samme. Men de internationale erfaringer viser, at de bliver brugt i de steder, hvor der er mange, der tager hen, altså offentligt tilgængelige steder. Og så, hvis man er positiv på en kviktest, så tager man en PCR-test for at være helt sikker på, om resultatet er rigtigt. Og det er så ud fra de erfaringer, at vi nu vil indføre det her på forsøgsbasis. Og også for at lette presset på vores testcentre. Jeg ved ikke, om du har noget at tilføje, Henrik? Ja, vi er i tiltagende grad i en helt anden situation, end vi var for et stykke tid siden. Tidligere var vores mål at holde covid helt ude af Grønland. Det vil sige, at vi kunne ikke leve med, at der var noget, vi ikke opdagede. Nu har vi en epidemi i Nuuk. Vi når op på smittede nummer 1000 i dag. Det er der ikke nogen tvivl om siden. Og det er en helt anden situation. Nu har vi brug for at få fat i flest mulige smittede. Det gør ikke noget, at der er nogen, vi mister. Fordi vi er i en situation, hvor vi nu vil begrænse smittespredningen. Vi har ikke nogen ambition om, at man kan udrydde delta-varianten, som vi har i landet nu, og komme tilbage til en situation uden smittespredning. Og derfor er den måde, vi kan organisere testning, også helt anderledes, fordi målene simpelthen nu er forskellige. Tak. Og Henrik, så har jeg lige et spørgsmål til dig omkring vaccination. Fordi I bliver jo ved med at sige, at der er flere, der skal vaccineres, og at dækningsgraden her i landet er for lav. Men i øjeblikket hører vi også rigtig meget fra Danmark om, at sundhedsvæsenet er presset, og antallet af smittede stiger til over 3.000 om dagen, selvom der er langt flere, der er vaccineret i Danmark. Hvordan mener du så, at det kan hjælpe, hvis der bliver flere vaccineret her? De internationale erfaringer viser meget klart, at der er en direkte sammenhæng imellem, hvor meget smittespredning man får i et land, og den vaccinationsdækning, der er i et land. Det, der er blevet sat i værk nu omkring begrænsninger her i Nuuk, de er relativt vidtgående. Det er en konsekvens af, at vaccinationsdækningen ikke er så høj. Det hele handler om at begrænse smittespredningen mest muligt. Jo højere vaccinationsdækningen er, jo færre restriktioner har man brug for. Er vaccinationsdækningen lav, ja, så er den eneste mulighed for at undgå yderligere smittespredning, det er at lave restriktive begrænsninger i borgernes mulighed for at handle uden nogen form for restriktioner. Så tingene hænger sammen. Jo højere vaccinationsdækning, jo færre restriktioner kan man nøjes med. Tak. Okay, bare lidt opfølgende for det, så skal jeg nok slippe mikrofonen. Du siger, der er en sammenhæng, men i Danmark har man netop genindført det her med, at corona er en, hvad er det, de kalder det? En samfundskritisk sygdom,
Og man har indført coronapas igen. Det vil sige, at selvom vaccinationsgraden er højere i Danmark, så indfører man restriktioner igen. Og der er rigtig mange, som spørger, hvordan det hænger sammen med, at I siger, at bare vi alle sammen er vaccineret, så skal vi ikke have nogen restriktioner. Selvom vaccinationsdækningen bliver rigtig høj, så vil der kunne komme udfordringer i nogle perioder, specielt her om vinteren. Men samlet set viser al erfaring, at jo højere vaccinationsdækningen er, jo færre restriktioner kan man nøjes med at indføre og samtidig holde en lav smittespredning. Sådan vil det være i lang tid fremover, desværre. Ja, når man tænker på, at lige nu er det jo næsten snart, nu er november næsten snart slut, og nu er der de her restriktioner, som gælder indtil slutningen af november. Og der er en begrænsning på, hvor mange der må forsamle sig, det er 20 personer. Altså, hvilke forslag har I så til de her virksomheder, som nu snart går i gang med at holde julefrokoster? Hvordan skal de forholde sig? Vi ved jo godt, at de her større virksomheder, de har flere end 20 virksomheder. Altså, har man tænkt sig at opfordre til, at de bliver stoppet, eller hvad har man tænkt sig at gøre? Tak for spørgsmålet. Ligesom vi tidligere har sagt, under tidligere pressemøder, altså når vi laver de her restriktioner, så udsæt det, der kan udsættes. Jeg synes ikke, det er tiden nu for at afholde større arrangementer, når der er så stor smittespredning. Derfor nu har vi sat en begrænsning på, at der højst må forsamle sig 20 personer, men det skal vi så selvfølgelig tage stilling til i næste uge, om vi skal skærpe det krav, eller om vi skal løsne op. Men det er de her gode råd, som landslægen har anbefalet, som vi skal følge, og også hvis der er mange, der får den her vaccine, så vil der også være færre restriktioner. Jeg forstår det sådan, at de her restriktioner, og også det som du nævner, at det gælder for dem, der rejser fra Nuuk. Altså hvis du rejser fra Nuuk, og enten det er med skib eller fly, så skal du være fuldt vaccineret, og så derudover, så skal du være testet og være negativ for covid-19. Og så de her restriktioner begynder fra i morgen. Altså, hvordan skal man kunne nå at blive testet? Altså, der er nogen, der ikke er blevet testet endnu. Hvordan har man så tænkt sig at gøre med hensyn til det? Er det så for det første også rigtigt forstået? Ja, de her restriktioner bliver gældende fra i morgen, og det er den her bekendtgørelse, der træder i kraft. Så der vil være mulighed for, at man kan få ændret sin billet. Således at man har tid til at indhente et negativt corona-sygdomsbevis. Hvis der ikke er flere spørgsmål. Som ganske ofte, så bliver nogle af os tæppebumpet med spørgsmål fra offentligheden, når vi sidder her. Og derfor så tænker jeg måske, I kan uddybe det her med mundbind i forhold til, hvis man er i et fitnesscenter eller sportsforeninger eller andre ting, om der så ligesom er undtagelser der.
For eksempel hvis man er på restaurant eller café, når man har sat sig på sin plads, så kan man godt fjerne sit mundbind. Og på samme måde, så når man kommer til det sted, den station, hvor man gerne vil træne, så kan man godt fjerne sit mundbind. Det må så være sidste spørgsmål nu. Ja. I siger, at det er de her offentligt tilgængelige steder, altså steder, der er åbne for alle, og det, hvor der er restriktioner her i Nuuk. Men for eksempel, I kommer også med en indstilling, og du siger også, for eksempel det her med julefrokoster. Hvad så med kaffemækker og andre ting? Det bliver der sandsynligvis stillet spørgsmål om som sædvanligt. Har I nogle råd med hensyn til det? I forhold til, hvad der skal ske nu? Der skal jeg sige det samme. De her forsamlinger, private forsamlinger, der er det også nødvendigt, at man tænker på. Man er nødt til at tænke sig grundigt, om det virkelig er tiden nu til at afholde kaffemækker eller andre festlige begivenheder og sammenkomster. Hvis man kan afvikle den her begivenhed ved at følge alle forskrifterne og anbefalingerne, så er det noget, man selv skal tage stilling til. Men jeg vil gerne på det kraftigste opfordre til at udskyde alt det, der kan udskydes. Og dermed, nu da journalisterne har haft mulighed for at stille deres spørgsmål, så skal jeg til slut sige, at de her restriktioner, det er ikke noget, vi tager let på eller beslutter let omkring. Tiden er inde nu, og julen er også lige rundt om hjørnet. Hvis vi skal afholde jul og nytår på en forsvarlig måde, så er det absolut nødvendigt, at vi passer på nu, at vi passer på hinanden, og at vi følger landslægens anbefalinger og respekterer brugen af mundbind, og at vi respekterer begrænsningerne på maks 20 personer, både indendørs og udendørs. Og så fra næste uge, så skal vi igen tage stilling til, hvorvidt det er nødvendigt med at skærpe restriktionerne yderligere eller løsne op. Og med de ord, så vil jeg gerne sige tak, og I må have en god aften og en god weekend. Tak.